sammen lærer vi dansk. Klar til at være mere specifik, at bede om tøjstørrelse og farve. Tak for, at du har liket mine videoer og abonneret på kanalen. Og husk at se hele videoen. Til sidst kommer der en dansk vittighed. Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Jeg leder efter en nederdel med lommer. Jeg leder efter en nederdel med lommer. Jeg leder efter en nederdel med lommer. Hvad er din størrelse? Hvad er din størrelse? Hvad er din størrelse? Må jeg måle din størrelse for at være sikker? Må jeg måle din størrelse for at være sikker? Må jeg måle din størrelse for at være sikker? Ah, din størrelse er 38. Din størrelse er 38. Ah, din størrelse er 38. Hvilken farve leder du efter? Hvilken farve leder du efter? Hvilken farve leder du efter? Rød, grøn, blå, gul, lilla. Rød, grøn, blå, gul, lilla. Rød, grøn, blå, gul, lilla. Vil du have den med blomster? Vil du have den med blomster? Vil du have den med blomster? For at finde det rigtige tøj, er du måske nødt til at prøve tøjet. Sådan gør du. Må jeg prøve disse bukser? Må jeg prøve disse bukser? Må jeg prøve de her bukser? Selvfølgelig denne vej. Selvfølgelig denne vej. Selvfølgelig denne vej. Vær venlig at bruge prøverummet. Vær venlig at bruge prøverummet. Vær venlig at bruge prøverummet. Passer den? Passer den? Passer den? Den er for stor. Den er for stor. Den er for stor. Jeg finder en anden. Jeg finder en anden. Jeg finder en anden. Kan du finde en større størrelse? Kan du finde en større størrelse? Kan du finde en større størrelse? Denne passer godt. Denne passer godt. Denne passer godt. Jeg vil gerne have denne skjorte. Jeg vil gerne have denne skjorte. Jeg vil gerne have denne skjorte. Kjolen du har på er meget smuk. Kjolen du har på er meget smuk. Kjolen du har på er meget smuk. Jeg tager den. Jeg tager den. Jeg tager den. Mor sardin og lille sardin var ude at svømme. Og lille sardin får øje på en ubåd. Se mor, en dåse med mennesker.